Altså folkens, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille LoL sammen med Mikko og Joachim. Hej. Og jeg lægger et link til deres kanal nede i beskrivelsen. Snå det, mor. Fordi de optager nemlig også her, så kan I se det fra deres vinkel. Er den? Eller forbi wow, vinkel. Wow, Gustav, ved du godt hvad klokken er? Hvad klokken er? Ja, 5:30. Ja. Ja. Det kan vi godt nu. Du behøver ikke være 6:00. Hvad? Jamen, jeg sidder og snakker med ham nu. Og ja, vi skal spise, når jeg kommer. Og han siger, Gustav, han sagde lige, at vi kan godt lige nå det her game. Jamen, altså, min familie, de hygger bare lige nu. Hvad? Min familie, de hygger bare lige nu. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Kæft, mand, hun er langsom til at komme ind. 38%. Ja. Hvad skal der ske? Og, det kan jeg ikke nu. Vi nåede sgu ikke lige at starte optagelsen, da vi var på vej ind, så I kunne se, hvor gode vi var. Men jeg kan sige så meget, at Joachim er level 30, Mike er level 28, og jeg er level 7. Hvad? Nå, ja, ja. Så det er sådan lidt en okay, vi starter med et hook. Skal jeg køre tank support? Nej, det gør jeg. Jeg skal bare få lavet det. Okay, undskyld for at lamme. Nej, du skal gå tank support. Nej, det gør vi sådan. Åh ja, okay. Undskyld for, at det lammer rigtig meget videoen, det der. Det er jeg rigtig ked af. Det er første gang jeg er inde på... What for cyan tank? Lol. Der er jungle. Lige sætningsne. Lige lidt ned. Fordi at vi sidder op til her. Kan han godt det? Ja, ja. Det er noget lidt. Jeg er på vej, ja, ja. Nej, jeg kører stadigvæk 60 fps. Joachim, du drenge. Er fint. Ja, jeg ved det godt. Ja. Ved I hvad jeg glemte at købe? Kan jeg godt gå op og gøre det egentlig? Ja, det kan du sagtens. Just the luck of the draw. Du skal købe fuld ability power. Jeg er så dårlig til LoL. Det er helt sindssygt. Så det her, det er noob til hero serie. Det er jo også, jeg kan se ud af det, altså. Fra level 7 to 30. Ja. Ja, Gustav, det gør du. Okay. Nu dør top lane. Kun ability power. Fordi de ikke har nogen jungler. Kun ability power. Ja, ren ability power. Det lyder som en god plan. For far, han vil have mere. Nej. Vi skal ikke synge for helvede. Jo, jeg skal. Jeg må godt. Du skal ikke synge, Joachim. Okay, undskyld, slap af. Jeg løber sammen med minions. De er så hyggelige. Det er fint, ikke så mødes de sammen. Og Gustav, du skal... lave noget, der hedder last hit. Altså, når minion har lidt liv, så skal du skyde på den. Ja. Og Gustav, hvorfor købte du det der? Du skal købe sådan en bog, som er. Det er lige meget, det er fint. Men der stod bare ability power, så købte jeg den. Nej, jeg skal lige slå på den, fordi så gider jeg ikke. Så jeg skal ikke slå... Mike, kom væk! Ja, jeg ved det godt. Okay, Joachim, tror du godt, vi kan flække den? Ja, ja, så. Du skader mere end dig. Dem? Ja, jo, godt. Jeg har mere ability power end ham. Væk. Så jeg håber, at det her, det her... Haha, I begge to er ikke særlig gode til at hoved. Ej, jeg har ikke fået nogen minions endnu. Joachim, hvordan er det, du sætter til og sådan, så du ikke ved, at det skal bare trykke derhen, hvor den skal være? Du går ind under escape. Ja, ja. Og hvad så? Oh my god. Så kan vi se det, der hedder Q. Der trykker du på den der pil, der er. Nej, hvad? Prøv lige mor, eller Gustav, hvad? Nej, Joachim, hvad? Nej, ikke. Ej. Nej. Det skulle okay. Have været lidt hurtigt af mig, men ja. Men hvad sagde du, man gik ind under Q? Du går Q. Og så, du kan se det der hotkeys, og så abilities. Så trykker du på den der pil, der er lige under Q'et. Ja. Ja, og så trykker du på den, så den begynder at lyse. Og hvis du vil have alle til at gøre det, så trykker du på dem alle sammen. Det gør de allerede. Okay, så burde det ikke være noget problem. Jamen, de skal ikke gøre det der, så den der ting ikke er der. De skal gøre så... Nå, men så skal du trykke på dem igen. Oh. Så skal bare lige være en ku. Jeg føler, at det bliver en rigtig god team, synes jeg for mig. Arlen. Okay, er du klar? Nu flækker vi dem. Det håber jeg da. Okay, vi flækker hende, ham der. Det er billigt blitz. Jo, det er da også rimelig træls. Bare kom væk, Mike.
Vil jeg slå lige fra igen, fordi det kan jeg sgu ikke så langt fra. Jeg skal bare lære at spille uden. Ej, jeg kan bare ikke få noget at ramme lige nu. What the hell, mor? Nej, jeg skal hjem. Nice, grab mic. Okay. Kom her, I'm gonna murder you! Nej. Jeg skal ikke nødvendig ud af ham. Og jeg kan også selv kaste mig kort i virkeligheden, så det pisser fedt. Slappet han. Ah, det er kommet. Hvad gør den derinde? Ej, pis. Jeg tror lige, jeg kunne få lov til at hook. Nøj! Okay, det var det. Åh, nej! Oh my god, nu vil jeg ringe til. Det der pis. Så skynd dig at slå på, vi vil ikke forstyrres. Hej, Simon. Ja. Vi sidder lige midt i nogle optagelser. Yeah. Til. Til YouTube. Hvem snakker I med? Joachim Gustav. Ja, og så kan vi lige sige, det er Simon, der lige er kommet ind i videoen. Ja. Han kom lige pludselig. Ja. Han er den pro gamer i hele klassen. Godt. Godt autotake der, Joachim. Tak. Ej, spiller godt lækker. Ja. Jo. Ej, jeg skulle hugget hende der. Eller, jeg ved ikke faktisk ikke. Det er en hand, okay. Så ved jeg. Det ligner en pinde. Okay, nu kan jeg godt se, at han har stor mustache. Ej, det er... Ja, det kan da også godt have, det er bare ikke lige normalt, at piger har et mustache. Nej, det kan de jo godt. Det har Rune, der ser. Ej. Hvem har det? Rune. Kan du huske Rune? Hvem er det? Det er hende der læreren, der var på skolen. Rune! Hende var du jo bare nogen, der rigtig... Joachim vent! Ah, pis. Fand mig ikke. Prøv lige at hovedet kom. Nej! Ej, Joachim, rul nu. Hvor langt er jeg inde i banen? Vi læser. They can't kill me, I'm your bitch. Hvad fuck skal jeg gøre? Jeg har intet mana. Så skal du bare recall. Åh, Mike. Du er fucked. Åh, de kommer efter mig nu. De kommer. Luftgas. Så sagde jeg, skulle købe en bog. Bare gå ind under Ability Power, Gustav. Jamen, det skal de finde. Du går ind under All Items, så kan du se ude siden, der står der Ability Power. Ja, jeg skal bare lige finde den. Og der er en bog. Og så, nej, Gustav, så køber du nummer 4, ikke? Og så trykker du på den. Så kan du se alle mulige items op i... Eller, det behøver du faktisk ikke. Okay, du går ned i midten, ikke? Jeg har allerede købt. Ah, jeg fik lige min finger til sig. Men det der. Han er pissefed, ham her. Ja. Jeg kan godt lide ham. Du elsker ham. Jeg elsker ham. Joachim, vi game-raper hende rimelig meget. Døde du? Hvorfor kan jeg ikke bruge min Hvorfor går han ikke midt? Det forstår jeg ikke. Øj, hold i skulderen. Ja, det er træls. Okay, prøv at se. Så han dør til deres... Fucking support! Han døde da ikke. Nej, men han er virkelig tæt på. Ja, jeg flækker ham. Simon, jeg spiller, hvad hedder det? Bitch Crank. Ja, Blitch. Bitch, ikke Blitch. Oh shit. Fucking robot. Nej, jeg blev fanget. Okay. Ikke dig, ikke til dig. Det er sgu lidt pisse irriterende, det der. Okay, jeg tror lige, der var et SS. SS en af os. Eller en af dem, okay, der var. Hav, det gjorde det der. Nej, gå nu væk med dig. Du er en klamme dyr. Der kan I bare se, hvor noob jeg er til det her spil. Men jeg er på vej. Vi er på vej til dig. Jolle, man! Nej, nu er jeg død.
Hvis jeg har fået ham der, fuck, det har været lidt chill. Ej, hvor de har ramt hende. Hov, oh, sorry, Joachim. Du gør ikke noget. Ej, du er tæt på. GG 2 for 0. Ja. Pas på, madfight kommer ned, Mike. Så du skal være klar til at grab ham og... Ja, klar, jeg har ult. Okay, okay, Mike, kom tilbage. Jeg kan ikke slå lige, jeg skulle lige have et slag ind på. Øvler. Okay, han gik efter mig der. Ej, jeg nåede lige præcis ikke at kunne komme op. Jeg kan løb. Ej, wow, han skadede faktisk meget. Ja. Det var da helt vildt. Så meget havde jeg ikke troet, han skadede. Så, Joachim. Så er jeg klar. Jeg kan skyde på dem, så... Hvorfor er vi her? Okay. Også det der med, når Twisted Fate går, kunne sige, han skyder. Så lyder det mere fedt. Ja. Follow me. Første gang jeg spiller ham, jeg siger bare allerede, jeg elsker ham. Det er pæt. Jeg spiller 10 minutter mere. Og hvad, jeg løber hurtigere end dig, Joachim. Hvad laver du egentlig herhen? Jo, stoppet. Ah, lol, vi huggede. I'm gonna murder you. Nej, ikke dø til min. Fuck jer! Hvad sker der? Ved jeg ikke. Nå, hun har 142 i ability power. Mhm. That's iron. Yep. Og ingen resist over for iron. Nej. Every corner. Jeg kan godt lige have med allerede død to gange. Dig? Ja, jeg har fået et kill, jeg har også stået to gange. Nå. Men vi har fået ikke flere kills end dem. Men Joachim har fået flest, og jeg har fået flest af sidst. Jeg kommer og hver en anden. Flæk det, Tommer, Joachim. Flæk det. Flæk det. Kom så. Jeg prøver. Nu kommer vi. Åh! Det er hook. Ej, det er trolde. Jeg bare lige lade spille ham. Bare lad være med at slå på ham. Bare lad være med at slå på ham. Joachim, Joachim. Ja. Oh. Bare kom væk, fordi der kommer nemlig hende der. Ej, så blev jeg lige hovedet. Du er rimelig træls. Kunne ikke rigtig gøre noget rimelig stok. Oh, shit. For hver side. Jeg køber altså også lidt tank, fordi jeg kan ikke lide det. Åh, Gud, hjælp! Gustav, løb ind og hjælp, Joachim. Pas på, nej, Gustav! Wow. Wow, han skader meget. Fuck, han skader. Jeg prøvede at fortælle dig det. Prøv at fortælle mig, der kom tre lige hurtigt på mig. Okay, det der var umiddeligt. Går. Jeg var nede og flækker Blade to Crank. Så ja, hvis I synes, det bliver kedeligt i længden, så gå ind på Mike's og Joachim's kanal, for der kommer det måske til at gå lidt bedre. Ja, what? Der. Ej, det er lidt... Gå efter ham der! Nej. Jo, Kim. Jeg kan sgu ikke gøre noget der. Kom så, Nico. Jeg fik ud ham op i luften. Jo, nu dør du. Jeg tror, du dør nu. What the fuck? Brug din, en af dine magier. Ja, Gustav. Sådan, tryk nu. Hvordan, det er stun der, Gucci. Det er stun, det er vigtigt. Fandme nice, Gucci. Det var faktisk en mega lækker stun der. Oh shit. Oh, shit, Gucci! Oh shit, fuck, jeg elsker ham her. Gustav. Get juked. Get juked. Fuldstændig. Get flicked by Gucci with the pussy. Get flicked by Gucci with no pussy.
But he still got a pussy. Nej. Rul nu. But he got a friend that got pussy. Quick. Ja. Okay, Simon han har stadigvæk det her helt glemt. Åh, der tog en. Hvad er Jørgen, er du klar? Jeg er okay, sulten. Ha? Sup. Åh, GG. Kom to lige ud på mig. Flæk tårer. Wow, what? Hook. Jeg har den ikke. Åh, nice, Mike! De jukes er svilde. Åh, det er minion, der skal passe. Åh, der kommer en bæver. Nej, hvor er det synd. Åh, hun skadede meget, mand. Holy shit, son. Ja, der er to nede i bot. Ja, det er ikke engang vores. Jo, det er en af dem. Jeg har fået 5. Jeg er død 5 gange. Jeg har fået 2 kills. Der er sidst. Du er død 5 gange? Ja. Jeg er død 3. Jeg er ligesom også gået ind for at hjælpe dig. Jeg har reddet dit liv 2 gange. Ja, okay. Så. Shhh. Ej, det er lidt træls. Jeg forstår også ikke, hvad jeg skal bruge min E til, for jeg kan ikke bruge den. E'et, det er Det, har du set de der korte? Ja, dem der kommer rundt om dig, Gustav. Dem der kommer rundt om dig, de skader mere. Det er dit E, de gør sådan, du skader lidt mere. Jeg kan ikke engang trykke på den. Jamen, nej, det, du kan det, den kommer bare efter nogle gange, hvor du har skudt kort afsted. Shit. Nej. Lys, bagfra. Joachim, jeg flækker ham der. Jamen, det skal vi ikke. Wow, kom nu. Hvordan kan vi engang få ham? Det var lækkert, der. Han er også 246 i Nej, jeg var lige ved at få ham. Så er han bag dig. Oh my god, han er dum. Hvem er der legend? Det er deres Hvem? Et lener. Ja. Helt eller død? Død hele holdet lige der. Ja. Wow, lortet trop og lortet jungler. Nej. Han er ej. Jo, det ved han faktisk, men han får det ikke. Jeg glemmer hele tiden, at Simon han er stadig her. Han er bare så stille. Og så har han bare ikke sådan en mikrofon ligesom Sebastian. Som larmer dig. Han der hele tiden siger bip. Ikke for hate. Vi hater ikke. Rul nu. Rul Sebastian, vi hater ikke. No hate. Vi synes bare, at det ikke giver nogen mening. Nej. Ellers vil du kunne høre, at han var der. Bag dig, Joachim. To bag dig. Vi synes, det er synd for dig. Men hvad fuck? Nå, se. Det laver video. Det er fedt, man. Det er derfor, jeg siger det. Ja. Ja, okay. Hvad var han? Nej, Joachim. Jeg skulle lige være med. Nej, Joachim. Nej, Mike. Men jeg gider ikke køre på det. Nyhjertørende. Larm, der er her. Nej. Kom nu her. Ja. Yeah. Det går jo godt, det her. De kommer bare, jeg hooker dem, og så kommer de ind til tower også. Kom her. De kommer ved. De kommer, man. Jamen, han har alt for meget. Hvorfor går I overhovedet på, man? I kan overhovedet ikke nakke ham. Der er 3 nede på det. Jo, okay. Godt. Jeg lever sgu da endnu. Der er 2 der nu, Mike. Åh, Mike, der er 4. Nej, 3, undskyld. Nej. Ej, shit. Oh, what? What? Sorry, det der alt. Var det? Okay. Nå, jeg skal se den her video.
godt igennem, fordi det var det sygeste hold, jeg nogensinde har set for en, hvad nu han hedder. Åh, Mike kan få det, kan få det. Åh, Mike! Fuck, jeg juger, mand! Fuck, jeg har lige fået 3 kills. Hvad skal der ske? Det ved jeg ikke. Oj. Fuck, det der, det var sygt. Hvorfor er det, de kun kommer ned til os egentlig? Det forstår jeg ikke. Det ved jeg ikke, fordi vi har fået så mange kills. Fordi vi er så sick. Hold kæft, det var plates, det der. Altså supporten, synes jeg. Report. Skills support. Report support. Ej, det lyder egentlig sjovt. Wow, han er dårlig top laneren. Prøv lige se, hvad han har købt. Jeg er også rigtig dårlig i midt, synes jeg. Du får et fucking gang, Gussi. Så er det klart, du ikke kan klare det. Oh, sorry, Joachim, sorry. The jokes is real! Så skal du af her. Godt. Så drenge. Joachim. Fuck, du skal meget, Joachim. Ja, jeg tænkte også lige, what the fuck. Jeg går herop. Ej, han er snydt, ja. Ja, han bliver ude af snydt. Der bliver du også lige snydt. Lol. Hvad er der, Gustav? Eller Joachim. Løb ned af, løb ned af. Du dør nu. Ej, jeg skal bare have... Drenge døde 7 gange. Ej, what the fuck? Ej. Don't forget it! Ej! Dø i mand, man! Always on the run. What the... Okay. Hallo, hun går dernede. Hvorfor er der en der? Kom nu. Kom nu, Gustav, kom nu. Ved du, hvad det der ult, det gør, Gustav? Nej. Det tæller. Ja, du kan teleporte dig. Prøv at holde hen over ultet. Så prøv at se, hvor en stor kreds, der er rundt om det. Nåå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  Så ved jeg, altså jeg havde ingen idé om det. Joachim, prøv at se. Hvad spiller du? First at Fate. Ace. Dealer. Nej, Fate. Undskyld. Det er bare fordi, at det er fantastisk. Twisted Ace. Kan man bare ikke sige. Fuck, hvor klamt du bare i hook der. Joachim, jeg har plusskru nu. What the fuck, man? Jeg har i hvert fald minusskruer. Jeg elsker det der med, at jeg har plusskruer med support. Skru, Joachim. Jeg ved det. Mike kommer til undsætning. Stenbærs, far. Ja, du skal ja, der var en her. Bagfra, Joachim. Ja, jeg har set det. Bare kom væk, Mike. Hvor lang tid tror du, det her tager jo ligesom ikke 2 sekunder? Hvor langt er I banen nu? 22 minutter. Det ved jeg godt. Fuck yeah, bitches. Ja. Ingenting. Fuck, jeg går af. De har lavet altid i bilen. Hvem? Jeg går af. Hallo, Simon, hvad er det bedste skin, du har på CSGO? Simon, hvad vil du gøre, hvis at, der kommer et BMW skin i CSGO? Køb det. Uanset hvor meget det koster. Joachim, kom, vi pusher. Jeg skal lige sige, at Simon, ja. Han ellers skal... Gustav, har du dræbt toweret inde i midt? Bag dig! Nej, det gik i det der! Fucking 3 lige fucking røven på mig! Den damage, dog. De kommer bare fucking penetrere med det endnu, så er der ikke lidt tid. Jeg var F-type. Jeg ved godt, at de synes, det er lækkert, men det synes jeg kraftedeme ikke. Helt alene dernede. Ja. Bare se klar over det. Det er også der, hvor vi lige skal warde lidt. Ja, der kommer en, Mike. Har du set det? Der kommer en nu. Der. Du står bare og holder der, og så... Der kommer en bagfra os, Mike. En blank. Gussi, jeg kører din FPS på. Altså, nu optager jeg jo sådan, kører ikke komme over 60. Ja, du kan godt få noget til sats, så skal du bare indstille. Jamen, jeg har sgu... Nice. Hun jukkede mig. Fuck, hvor godt, Mike. Okay. Jeg
kan jeg godt prøve at skrue min settings lidt op. Så. Og pulsrej, okay. Skru dem bare ned på doser. Det ser ikke så pænt ud, men oh shit! Lækker mindre for mig. Nej, men den kommer ikke over 60, Simon. Nej, men det er fordi, du skal gøre sådan noget inden for en slag. Nå, okay. Så kan den godt komme op, hvad der højere op. Ja. Det der, det var lidt fucked up. Det var rimelig ondt i løbet. Ja, det er sådan stadigvæk plus. Jo, Gustav, der kommer en ind fra jungle, så pas på. Åh, oh, GG. Gustav, du skal bare købe nogle items ud af de der ting, du har købt, bare lige shoot, you know. Nej. Det går lige, vi siger det, og så kommer du ikke væk før de rent faktisk. Nå, men jeg vil... Du skal også købe sko. Jeg er ikke sikker på, at han kommer så hurtigt. Det gjorde han. Hvad siger du, at jeg skulle købe Mike? Altså, hvis du prøver at trykke på... Hvad hedder det? Nogle af de der ting, for eksempel... Prøv at trykke på den der stav, du har købt. Så du ser, der du har noget, du kan købe ud over det. Altså køb. Ja. Sælg de der healing potions. Please, gør det. Ej, hvorfor gør jeg? Hvad laver jeg? Jeg er lidt failet, jeg kom til at Ja, jeg kom til at også ult bare. Du får her bagfra mig. Nej, jeg når det ikke. Gustav, vi! Hvorfor bevæger jeg mig ikke? Hvor er de så meget efter mig? Holy shit, de går så meget. Nej. Gustav, vi! Nej! Jeg skal have købt noget mælk. Okay, de er ikke low. Pis. Nej, de har... Fuck mig lige. Ja, han vil have mere. Ja, det vil han. Jeg kan gøre den hurtigt. Løb hans tag hurtigt, løb hans tag nu. Det er ikke mor. Du skal bare lære at spille ham. Ja, det skal jeg. Efter noget tid. Kæft, jeg skal lære at spille ham. Det er ham, jeg kommer til at spille hele tiden på James. Han er fucking fed. Tøst fed. Det kan jeg sgu godt med. Ja, han er nemlig. Hvis du kan spille ham godt, så er han overpowered. Det er helt sindssygt. Nej, og du sådan er sgu det med alle karakterer. Ja, men hvis du kan... Tøst fed, der er bare et eller andet over ham, der er bare... Og kan jeg save tower? Jeg saver kampen med tower. Prøv lige at se det der tower HP. Twisted. Åh, oh, scheisse. Det der tower må blive godt. Hvad? Jeg kommer mig. Twisted face. Han passer til dig. Jeg kan lige bare sige det alle sammen, hvordan fuck med, ved I det? Har man da noget? Der er Joachim. Bortset fra, at vi begge to er tryllekunstner, så... Ja, nemlig. Ja. Kan du grab ham? Ja, tak. Nej, gå nu væk med dig, din fødkæld. Ej, kom her. Og så... Det må du fandme undskylde, Joachim. Okay, så i hvert fald så... Wow, hvor er det ulækkert! Hvor er det klamst! Hvorfor er der ingen i midt, der hjælper? Det er bare sådan... Vi skal stå her og fap! Det er rimelig klamt, faktisk. Det synes jeg godt. Ej, men, selv Sion kunne altså godt have kommet og hjulpet os. Gustav, du skal trykke på det. Jeg lærer dig, når jeg kommer hjem til dig. Nej, men jeg ved godt, hvad du mener. Okay, godt. Men jeg kan bare ikke holde ud til at vente og se, at de der minions, de ikke dør. Ha! Gustav, der kommer en vi. Løb. Det kan jeg kraften ikke nu. Nope. Jo. Og det er stand though. Gustav, løb op. Kom, løb. Jeg kommer.
og jeg kommer. Hva? Vi går efter vi, Mike. Vi går efter vi også to. De er løbet ned mod tower. Nej, der er nemlig en, der løbet her. Der er tre midt. Just shoot you now. I think you should know. Okay, Mike, jeg skal lige have den her. Gustav, ikke gå dem, ikke gå dem, ikke gå dem, ikke gå dem. Ja, det kan jeg godt mærke, det kan jeg godt mærke, det kan jeg godt mærke. Åh, kæft, mand. Hvorfor fuck er det mig, de går efter i? Det er det, der er. Hallo, hvem går overhovedet tank på vores team? Det kan jeg gøre, mand. Tak, Mike. Nej, jeg har ikke det, man er. Liv. Jeg har lægget mig liv. Jeg kan nå det ikke. Løb, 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 Gussi, løb. Alt hvad du kan, løb. For satan, knægt. Nej! Hvor er det klamt, det der? Det er sandt. Har de mest skade, eller har de mest ability power? De har mest, damage. Ja. Vi skal købe noget mere ammo. Ej, jeg køber faktisk noget mere liv. Hun har 432 i ability power. Du har ikke særlig meget liv, Jørgen. Nej, men jeg får en minion. Du får gode i ham, ikke? Vi kan sagtens tage ham. Jørgen, kom. Jørgen, jeg har mega tanky. Jeg skal bare lige ind og have mit, have noget i mit, eller have blooper. Mike, I'm right Joachim, behind noget, you. Ja. Jeg er lige bagved dig. Jeg er hurtig i forhold til dig. Joachim, prøv at se den, de ting, jeg har købt. Ja. Så nu køber jeg noget, der giver mig liv. Nej, det er kraftigt med klamp, det der. Er klar? Ja, nu kommer det. Nå, nej. Hvorfor blev jeg ikke teleportet, når jeg brugte min Det var, jeg brugte min ultra, eller ulti, ja. Ulti, ultra. Nice. Kom videre, kom. Mit. Hvorfor var det, jeg trykkede på R, og så trykkede jeg ind i vores spawn. Du går ud først, Mike. Du går ud først. Jeg ved ikke. Lige meget. Jeg kan bare nu. Nå. Hvad med det, der voldtager sin mic? Det var... en eller anden person. En eller anden person. It's all in the cards. Jeg er meget langsom til at dræbe minions, kan jeg godt mærke. Åh, 13 gange er jeg død. Fedt, mand. Fuck, vi er næsten døde lige mange gange, kunne jeg sige. Seriøst, er du også død så mange gange? Nej, jeg er død 11. Nå, det skal også. Åh. Oh. Ja, du er der først. Wow! Tish. Wow, jeg døde hurtigt. Ja, jeg er ikke død nu. Sådan han angriber dem bare. Det er sygt. Jeg forstår ikke, hvorfor han går for det. Hvorfor han lader sig dø. Han tænker ikke over det, han lader sig bare dø. Jeg holder tavret. Åh, vi ser ud i den der. Pff, skal jeg noget mere i mana? Ja, det er det faktisk. Jeg elsker, de bare står og venter på, at jeg kommer i live igen. Og Gustav, jeg tror snart, vi skal tage ind nu. Fordi at, jeg tror jo, fordi jeg skal snart tage hjem til dig. Joachim, push, Joachim. Vi skal tage push. Push nummer to gange, jeg døder det. Wow, den damage! Joachim, push bare. Joachim, please push.
Ja, jeg prøver, men det, så skal jeg op i top og push. Kom, vi pusher her. Midt. Kan du godt tage en? Ja. Wow, politi, Gustav. På Joachim? Ja, så du det? Ja, så du godt. Okay, det der, Joachim. Det skal du have. Det skal du have, med, Joachim. Du er så hurtigere end mig, mand. Jeg har så også spillet Ad Carry sygt lang tid, så sådan lidt. Joachim, Joachim. Hjælp! Jeg er stokt. Det var, man skal sige. Hvad laver ham der? Det ved jeg da ikke. What the fuck? Jeg gider ikke at spille med sådan nogle lorte nye... Træls, det er. Skader lidt. Han kommer lige det, når alle andre er ved at dø. Så og tænker, jamen så kan jeg godt hjælpe med at få killen. Okay, jeg ved, hvad jeg skal købe. Jeg ved så meget, hvad jeg skal købe. Han har købt Black Clover. Nej, det er vi, der har købt Black Clover. Jeg har ikke begyndt at pakke min computer sammen egentlig. Smutter du? Snart. Midt ind i gamet. Nej, nej, nej. Ej, nej. Gussi, bare løb! Skynd dig alt hvad du kan, fordi jeg er på vej. Jeg er på vej så hurtigt som muligt. Lige op! Nej, du skal jo ikke. Jeg troede virkelig, jeg kunne komme. Men det kunne jeg sgu ikke. Nej. Nej. Det kunne jeg ikke. Nej, nej, det kunne jeg ikke. Selvfølgelig kunne jeg ikke. Hvem er der sidder og leger med et eller andet? Det er Simon. Jeg skulle bare lige byde det. Oh shit! Who come? Har det noget? What the fuck, han skader! Og de skader lidt, de gør. For mig. Ja, det gør de så ikke lige på mig. Ja, vi er næsten færdige, Dan. Nej. Åh, oh, that hook, det var fandme godt lavet af ham. Ja, det var det kraften. Det var fæstedrænd. Hvorfor viser du mig sådan noget? Næh, yeah, what the fuck. Jeg tror, Mikes mor er lidt pervers. Det lyder det også til. Ej, man. Jamen, sådan er det ikke rart, ikke? Ja, det er snask. Joachim, nu dør du. Nej, det gør jeg så ikke. Åh, oh shit! Jeg skadede meget på ham, det var da helt sindssygt. Nu dør Sejn også. Ja, det gør han. Ha! Vores hold, det bare falder bare fra hinanden. Okay, jeg bliver nødt til at lige at gå op i top. Ikke med sådan noget, der at gøre, mor. Rimelig claim as fuck. Claim as fuck. Gustav, kom, kom, Gustav, kom, Gustav, kom, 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 stille sig ind, kom. Fuck, du holdte dig. Never lost a fair game or played one. Jeg skal ned på den der bugger, Jesus. Åh, oh, Mike, jeg laver Gangnam Style. Nej. Ja, så er det. Skal vi gå på ham? Ja, yeah, hallo, go, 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 go. Okay, go, go. Åh, oh, det er fedt. Wow. Fuck, han dræbte mig hurtigt. Du er gal, mand. Kom ind til. Wow, what? Hvordan røg mit attack speed lige så langt ned? Hvordan kan han... Jamen, hvis han sejler han, så... Åh, nice. Gør han ikke sådan, jeg mister min ability, eller min... Tak for... Okay, Joachim, kan du lade være med at tælle smart? Hvad? Kan du lade være med at tælle smart, fordi jeg spiller lige kamp? Nej!
Ej, lad være. Har du penge i? Så nu har jeg bygget det hele færdigt ud, Joachim. Oh, Mike. What the fuck are you doing? Mike? Ja? Jeg skulle huske at sige, at det koster 35 kroner at komme ind. Okay. You just have to look at the bomb. Fuck, det var dumt, jamen. Han defused, og så kiggede han væk, så defused han igen. Gør så, gør efter hende, eller gør efter hende, gør efter hende. Jeg har bare egentlig lyst til sushi. Ja, fordi jeg kunne nemlig rigtig godt gå efter hende. Det var det, jeg sagde, du skulle gå efter minions bagefter, bare lige shoot you know. Shoot you know. Det er som om, du sagde shut up. Shut up, you know. Mm? Shut up, du ved godt, hold kæft, det går jo. Hvis du godt, du går kæft. Ja, det er præcis. Nej, det vidste jeg ikke. Det er bare så flammet at sige det. Sådan, hvis du godt, du skal holde kæft. Fuck, du løber hurtigt, Mike. Mig? Ja. Jeg prøver at se, om du løber endnu hurtigt. Jeg kan godt ikke få en skid til den sejren. Han er bare klam. Nej, eller... Nullfight, han er bare klam. Kan du ikke sige ja? Ja, jeg kan have sagt ja. Det er sikkert Joachim, der er... Eller nej, det er ikke Joachim. Er det Joachim? Skal I biografen? Nej. Vi skal ikke gå på aften. Vi skal ud og feste. Nej. Skal vi ud og fiske? Feste, og så bagefter så skal vi... Nå, jeg troede I sagde fiske. Ja, vi skal ud og fiske. Fuck, hvor nederne, så bagefter skal vi holde lane party. Skal vi ud og fiske, og så holde lane party? Lige præcis, Joachim. Præcis det, der lige sagde. Hvad? Nej, det kan jeg ikke. Pick a car. Hvor okay. Prøv, vi har jo tabt det her. Ikke hvis jeg skynder mig op i tabning. Du kan jo ikke teleporte dig. Nej, ikke. Det ved jeg da godt. Nu dør sejren. Igen. Jeg gør det så hurtigt jeg kan. Ej, shit. Kom nu, Jukke, du har ham. Now you're gonna die. I gotta murder them. Nu dør jeg tager. Ej, det er lige præcis. Åh, GG. Der lugter lort. I call GG. Mor, der lugter lort! Nej, det er det der snask der. Det der snask der. Brak mit. Du skal sgu da køre. Wow! Yes! Du kører mig da. Jo! Jo, en kæmpe sejr. Det kan jeg ikke helt, mor. Jeg havde lidt lavet med skoen. Ej, hvor kom du? Nej! Prøv, skal vi prøve at se, hvor meget du skadet? 1000! Hvem? Hvem skadet 1000? Nej, det er lidt os alle sammen. Det er ikke kun mit lader. Skadet 1000, shit. 24, 8, 14. Ja, det er sgu ikke så fedt, du. Ja, min er 22, 18. Fuck, man, 600. Nej, det gør den ikke. 600 i ability power, hvad sker der for det? Har hun det? Ja, det er hende i bot. Just a fate. Og jeg har kun 270. 5-2, nej 5-1-2-6. Men han er altså også... Han er i level... Hallo Dahl! Det er Gustav, han er i level 7. Det er første gang jeg spiller... Det er Gucci. Du kender ham ikke. Oh shit, mand. Nej. Jo. Er du level 7? Ja, jeg er level 7. Hvor slår jeg level 7? Okay, hallo midt, drenge. Jeg skal da skrive. Shit.
Ej, men det er sådan lidt, jeg bygger sig. Gustav er lige i gang med at pakke, og så tager tøj på over ved dig. Ja. Jamen, jeg har heller ikke taget tøj på endnu. Ikke jamen, fordi jeg sidder nøgen, men... jeg synes, der er sportstøj. Jamen, jeg har pakket over ved dig. Det gør det til nu. Ja, Sia, Sia. Kom nu, Sia. Joachim. Nej. Jeg har ikke sagt nej, jeg har ikke sagt noget endnu, jeg skal lige på noget. Ja, jeg er i gang med at pakke mit tøj sådan noget. Vi står her på se. Det gør hun. Så du det der dodge? Det var det. Men vi har top inhibitor. Ej. Så du ikke deres sweet? Ja, ja. Nej, så du ikke... Så du ikke vis Q, så er hendes Q, hvor du skyder efter. Ja, den er det Q, hvor der... Det gjorde hun. Jo. Åh, Mike han er ninja. Jamen, vi var ikke op backstage. Vi kan se det bagefter, fordi jeg har optaget det hele. Spektaler vi lige Mikko her. Et skuld hæt på. Mike, fuck det frækt det der, Mike. Vi vil lave de dukes. Hvis du får dem begge to. Så brugte du knatter i golf. Joachim, prøv lige at tænke dig om. Du så det selv. Ja, men jeg så også selv. Ja. Hvad er det? Er det ikke minutter, ikke modfart? Nej, jeg har det også. Er det godt? Hallo, Mike? Okay. Nej, Dal, okay, jeg går, så lukker jeg ud nu. Lige meget om jeg er in-game, så går jeg ud. Den er jo pisse klam, hvor meget er det lige, hun skader? Dal, please, lad være med at gå i gang med, jeg er sulten. Fordi der havde jeg ikke tænkt på, hvornår vi skulle spise. Hun har næsten 800 i fucking ability power. Undskyld. Joachim. Ja? Hende der i midt, hun har næsten 800 i ability power. Hvad laver du? Jeg venter. Jeg venter til, at jeg ved, at alle er væk der og, eller herfra. Mm-hmm. Ja, det er de nu. Hej igen. Joachim, kom nu. Hvad? Vi er ikke færdige nu. Nej, men jeg ender nu, så... Jamen, det er derfor, nej. Jeg kommer. Jeg er på vej. Nej. Joachim, jeg kan tage en tower, jeg kan tage... Nej, fordi vi har vundet. Prøv at se. Åh, godt. Nej, kom nu. Bare gå efter den der. Ja, minion. Bare fuck alt andet, Mike. Ja, tak! GG! Boom! Vi vandt! Nej, Morten! Ja.
så det var lidt dumt af mig, det havde jeg ikke lige set, at vi var ved at få det. Fuck, hvor fedt. Det er det, bare slet ikke, vi har vundet. Nej, jeg spiller ikke det. Så længe under min ting. Tak fordi I så med. Vi ses. Tak fordi, at I så med i den her video. Ses. Ja, jeg skal slukke nu.